folkens, velkommen til Slowy Prison på min kanal. It's Lucky MC. Så spiller jeg inde på Slowy Prison. Det er altså en ny server, han har lige fået op. Fredrik eller andet. Det er hans. Må I lidt undskylde. Undskyld, det er larm i baggrunden, og så er der shoppen her, så er der donator shoppen, og så er der Quage shoppen. Og her er der det der skulle være, se hvad der var ulovligt. Det har de ikke fået lavet endnu, for den er ny. Og så er der info. Og så er der også, hvad hedder det? Jail. Og så er der vagtstuen herinde. Og herinde tror jeg der var BM. Og ved jeg ikke lige, hvad der ellers er. Og så der var gangene. Og så jeg tror de er i gang med at lave noget. Og hvorfor forget jeg skrev til. Så jeg vil gå lidt rundt og lave lidt ting og se hvad der er. Min sangblog den hedder It's Lucky i Lucky MC. It's Lucky MC. Og folk åbenbart vil gerne vide hvad jeg hedder på det der. Og det var så bare lige min serieintro herfra Slowy Prison. Vi ses nok igen på et andet tidspunkt. Måske her i morgen eller et eller andet, så vil jeg nok hjælpe til herinde fra Slowy Prison. Men vi ses folkens. Hej hej.